8 timers livestream. Og altså fredag den 31. i morgen, juli, den måned vi i. Ja, det er i morgen. Det var så dårligt ramt af mig, det kan man godt se. Jeg må tage min breaking, hvor smuk. Oh my god, Asimov. Den er så lige en falken. Nej. Kniv, som lige nu hedder. Ja, 8 timers livestream i morgen, fredag den 31. juli. Er det ikke juli? Jo. Ja, så er det bare... jeg kommer ind og se mig og... ikke se mig, men... sammen med mig og hyggeligt, og måske nogle andre venner kommer også. Det er bare sådan... ikke sådan helt vildt over mega fed streamer, når man får drukstreamer eller shit. Så... det er bare det, kom ind og hygge med mig og mine venner. Måske kommer mine venner. Jeg ved ikke. Jeg tror efter en, der kommer. Men ja. Det... så er lige dernede. Det hernede. Okay. Jeg er klar på at være en nej. Oh my god. Yeah. You burde det, man. Sådan der. Skal jeg hjælpe mig? Er jeg klar? Jeg får hvis jeg får en klar. Fra en hel million map. Høves ikke engang 1 million. Bitch. Oh my god. Men det sidst. Håber I kunne lide videoen og kommer ind og joiner i morgen. Det kunne være så fedt her. Jeg skal møde jer og alt det der.